Jeg vil gerne lave beviset for produktreglen. Produktreglen bruger vi, når vi gerne vil differentiere to gange funktioner med hinanden. Altså f af x gange med g af x, det bliver til den første differentieret, altså et mærke af x gange med den anden funktion, plus den første funktion gange med den anden differentiering. Jeg vil gerne lave en graf for at gøre det mere overskueligt for jer, så I forstår, hvad det er, det hele går ud på. For at finde sekanthældning benytter vi os af den her regel, hvor vi tager forskellen mellem to punkter, altså a lige med y2 minus y1 divideret med x2 minus x1, fordi hvis I kan se her, så er vores sekanthældning nemlig lineær. Når vi kigger på vores graf her, så har vi vores tangent her, men vi har desværre kun ét punkt, og vi er nødt til at finde to punkter for at finde hældningen, så vi laver en sekant, nemlig her. Ja. Når vi kigger på vores graf, så kan vi se her, vi har vores faste punkt her, x0, og vores tilfældige punkt x her. Når vi lader vores x gå mod 0, så nærmer vi os tangenthældningen. Vores sekanthældning kommer aldrig ned og rammer 0. Det kommer så uendeligt tæt på, og når den er så uendeligt tæt på, så har vi tangenthældningen. Og det er faktisk den, vi er ude efter. Nu har vi vores punkter klar. Det skal vi bare indsætte i vores regneregel. Og det vil jeg lade matematikmanden klar for os. Daniel? Og nu vil jeg så bruge min forklaring til ligesom at bevise produktreglen, altså det her. Og hun forklarer jo, at vi har vores sekant her, som er lineær, og vi har to punkter. Og det vil så sige, at vi kan sætte ind i den her form her for lineære funktioner. Og det er altså det, jeg vil starte med at gøre. Så jeg vil starte med at skrive a lige med vores y2, som er herhenne. f af x0 plus h gange g af x0 plus h. Det vil jeg skrive her. f x0 plus h gange g af x0 plus h. Det var så 2. Og nu vil jeg så trække vores y1 fra minus vores y1, som er f af x0 gange g af x0. Og det vil altså dividere med x, det er minus x1, altså forskellen mellem de to værdier. Og det er altså skønt. Og vi har forklaret, at det er det samme som du. Så jeg vil bare skrive hovedet sådan noget. Ja, nu går vi så videre til næste trin, hvor jeg har fået en fantastisk idé, som vi lige snakker videre om lige om lidt. Vi har nemlig fået den fantastiske idé at lægge noget til og snakke fra det. Og det gør jeg så. Nu tænker jeg lidt, hvad er logikken i at lægge det her til at tage fra det. Så er det jeg siger, at der er faktisk ikke nogen logik i det, men man gør det, fordi det virker. Og så selvfølgelig, det er der sådan noget stadig. Ja, og så går vi så videre til næste trin, som er at sætte uden for en parentes. Og forresten så er det samme som vores differentielle